Hej, det er Ditte, og jeg er kommet ned til Katrine igen sammen med Cassidy, og vi er nu 4 dage fra DM, og der er en smed, så derfor står jeg nede i den anden ende. Og det jeg hjælper med i dag, det er, hvad det egentlig er, der forårsager Cassidys, altså udover altså en personlighedsting, så er han også meget fleksibel. Hvad der forårsager det? Katrine hun har spurgt, hvad han gerne vil lave med for at øge energi, og så har vi talt om, hvad det kræver den her gang. Fordi det vi øver nu, det bliver lyd fra jorden. Og Katrine er ved at gøre ham klar. Det Cassidy han har sagt i dag til at starte med, det var, at han, at han er født sensibel, men også at han ikke altid har følt sig lige så forstået fra de andre, han har været sammen med. Og det at forstå Cassidy betyder også, at det kræver, at man mentalt forbereder ham og fysisk forbereder ham på alting, og det ved Katrine godt, at det kræver med ham. Og så har han også beskrevet, at han er lidt spændt på venstre side, og Katrine gerne må have fokus på at ride og afgymnastisere ham med højre bagben, fordi, og jeg håber sådan, I kan høre, fordi der er meget larm, at Katrine hun har fokus på det der højre bagben. Katrine, gider du ikke beskrive, hvad der giver mening for dig? Det der jeg sagde til dig med, at med det højre bagben, og så kan han falde en anelse lidt ned. Det er sådan, når vi har for eksempel passagen, så kan han godt nogle gange blive en lille smule uens, hvis jeg tænker sådan, altså bagi, så gør han det rigtig godt i den ene side, og lidt, altså også godt i den anden side, men der kan godt være en lille smule forskel, de dage, hvor han kan være lidt spændt. Ja, præcis, så det skal vi da kigge på. Ja, alright. Og så beskriver han så, at han gerne vil have nogle visualiseringsøvelser, som Katrine er blevet så dygtig til at lave. Så dem skal vi ind og træne igen i dag, så tager vi med i ridehallen lidt. Og det vi er i gang med nu, det er, at vi er i gang med at lave lydtræning inde i ridehallen. Jeg har faktisk sagt til Katrine, at vi skal lege stopdans i dag. Det vil sige, at det man lavede, da man var lille, at man lige pludselig satte musik i gang og slukkede det, uden Katrine hun ved, hvornår jeg gør det, hvilket nummer jeg vælger. Jeg har bedt hende om at lave en koncentrationsøvelse, hvor hun har fokus på, hvad der foregår med ham og hende, og ikke en skid andet. Og så begynder jeg at provokere dem med lyd. Han er nervøs. Og der er også mange udefrakommende lyde. Nu er der tavshed. Nu er der helt stille. Så tænder jeg. Det jeg gør nu, der vi skruer max op for volumen. Og det er også tarveligt, fordi Katrine hun ved ikke, hvornår jeg tænder for radioen. Så det bliver lige så pludselig for hende, som det bliver for Cassidy. Og de er blevet så dygtige, vi stod lige og talte om, de er blevet så dygtige begge to til de her øvelser.
Super flot. Jeg tror altså, han begynder at blive mere cool i hovedet. Ja, det virker det lort. Sgu, at det begynder at blive lidt mere afbalanceret. Det var godt. Det var også planen, ikke? Jo, det er bare lidt sjovt at se, at han kan klare så meget mere nu, ikke? Du er blevet så dygtig. Det er slemt. Det jeg har bedt Katrine om nu, det er at løbe, så hun skal mere op i fart. Vi har faktisk redaktøren for Hestemagasinet, der står og tager billeder, og det er jo også lyd. Og godt sådan her, at Katrine hun skal gå holde roligt og løbe og holde den takt, jeg har bedt hende om, uafhængig af hvad der kører nu. Siger du? Jeg siger, at jeg synes faktisk, at jeg er ret tilfreds med i dag. Det er jo sådan lidt nemmere nu, for nu overreagerer han ikke, ligesom han gjorde de første 3 gange, hvor han springer væk og løber væk og sådan. Men det skulle også gerne blive sådan, så han ikke fuldstændig springer væk, når man gør noget, og altså Lige præcis. bliver så bange. Ikke? Det giver mening der. Så noget, jeg godt kan forholde mig til, det her med ens puls og vejrtrækning, fordi jeg tror, at de fleste ryttere kender til, at hvis man bliver nervøs, der er mange, der slet ikke bliver nervøs, og jeg er heller ikke en af dem, der sådan, måske ryster allermest, men når man er i en presset situation, så kan man godt mærke på sig selv, at det kan godt være, at man har ro på det ydre, og man trækker vejret, men pulsen kører over, den pumper bare derudad. Så det her vil kunne hjælpe mig med at sige, okay, træk vejret sådan her. Sådan her skal jeg altså slå. Sådan her skal det slå. Fordi jeg kan sagtens sådan syge helt vildt cool, og sådan sige, okay, nu trækker jeg vejret dybt, og jeg sidder og slapper af, mens hjertet bare alligevel kører derudad. Lige præcis. Så det var fedt at kunne få et redskab til sådan at virkelig få bragt det ned og sådan svinge kroppen til, kom nu. Bare sådan her, ikke? Stille. Ja, fedt.